9 år skulle der gå, før en af de mest solgte biler i Europa kom i en ny udgave. 100% ny, siger Opel. Ja, men den ligner den gamle. Og karosseriet og chassiset og glasdelene er der også præcis de samme i den nye Corsa. Dimensionerne er også de samme, men det er ikke nødvendigvis nogen dårlig ting, fordi Opel Corsa er faktisk en af de mest veldimensionerede og rummelige biler i B-klassen. Priserne ligger fra 118.000 til 215.000 kroner afhængig af motor og udstyrsniveau. Dertil kommer en lang række tilkøbsmuligheder. Det placerer Corsaen lidt under VW Polo, lidt over en bil som Kia Rio og nogenlunde på niveau med en konkurrent som Ford Fiesta. Bagsædepladsen i Corsa er rimelig. Selv når der sidder en langbenet forsædepassager, er der okay med benplads. Ikke mindst på grund af de her nye indhak i sæderne på Corsa. En ting, der er knap så fint, er de her sædeskinner til forsæderne, så man kan få tæerne i karambolage med, ikke mindst om sommeren, når man har sandaler på. Men ellers er der udmærket plads til 3 personer, og fint, at selen til midterpassagerne sidder hernede, og ikke er et eller andet, der sidder og dingler heroppe, eller noget, man skal have rundt omkring. Nakkestøtterne er også den gode slags, som man kan ligge ned igen, så der kommer udsyn af bagruden, når ikke der sidder nogen bag til. Og bagsædepassagerne har fået deres eget lys. Noget andet er, at vi stadigvæk har manuel rudehejs i Corsa. Ja ja, men det fungerer jo. Bagagerummet i den nye Corsa er rigtig regulært, 285 liter, men meget, meget lige. I øvrigt magen til den gamle. Sæderne kan ikke ligges ned bagfra fortsat. Man skal herind og ordne den manøvre og passe på sæderne, når man gør det. Kommer noget af en læsekant her, man risikerer, at der kommer noget herind. Det giver sig lidt ekstra plads hernede til skumanlæg. Men det er en lille smule besværligt at komme herned. Men alt i alt udmærket. Rattet føles godt i den nye Corsa. Styringen er meget præcis. Der er kommet en City-funktion, som gør, at rattet er endnu lettere, når man skal parkere f.eks. i byen. Det virker sådan lidt overflødigt. Men den største nyhed ifølge os er den 1 liters 3-cylindrede turbomotor. Den trækker rigtig godt ved lave omdrejninger, nærmest som en dieselbil. Så er den også støjsvag. Den fås i 2 tuningsniveauer, 90 hestekræfter og 115. Den sidste dog kun ved de 2 højeste udstyrsniveauer. Støjniveauet i kabinen er ganske lavt. Undervognen er til den faste side, men stadig ganske behagelig, godt velafstemt. Udsynet i den nye Corsa er udmærket. Der er dog en lidt stor A-stolpe her. Bagtil er det udmærket. Vi sætter rigtig meget pris på det store bakspejl. Gearet er godt og præcist. Man er aldrig i tvivl om, hvilket gear man sætter den i. Det er rart med det 6. gear, som får motoren til at falde ned i nogle ganske lave omdrejninger. Det er en forskel til Ford Fiesta, som kun har 5 gear. Opel Eye er navnet på en sikkerhedspakke, man nu kan tilkøbe til Opel Corsa. Den består af en trafikskilteassistent, der gengiver for eksempel den seneste fartbegrænsning inde i displayet. Der er en blindvinkeladvarsel, advarsel om utilsigtet vognbaneskift, advarsel hvis man kommer for tæt på den forankørende. Det er rigtig godt at se, at de her teknologier er på vej i de små biler. Men med alle de her gode målinger, hvorfor så ikke gøre dem aktive, så bilen for eksempel kan bremse ned automatisk? En anden nyhed i Opel Corsa er den her 7-tommers skærm. Den koster 5.000 kroner i Enjoy, og i de højeste udstyrsniveauer er den inkluderet. Den indeholder radio, apps, som du styrer fra din telefon, Bluetooth til håndfri tale og musikstreaming. Navigation koster 400 kroner, som du også styrer fra din telefon. Der er mulighed for at tilkøbe DAB-radio, som koster 2.500 kroner. Af nyt standardudstyr kan blandt andet nævnes hillhold, start-stop og den her city-styring. Udover det, så kan man få varme i forruden, hvilket er noget, som mange Ford-ejere i hvert fald har været rigtig glade for. For 1.500 kroner kan du tilkøbe regnsensor og lysautomatik. En Opel Kia-specialitet er varme i rattet, hvilket er noget, man sætter stor pris på om vinteren. Parkeringssensor kan du tilkøbe både foran og bagpå, men udover det, så kan man også få en parkeringsassistent, der faktisk parkerer bilen automatisk, hvis ellers man har brug for det. Instrumenterne er blevet lidt mindre, men stadigvæk meget tydelige at aflæse. Den nye benzinmåler heroppe er lidt svær at læse, når der er direkte sollys på den.
Skal vi konkludere på Corsa, så har Opel ikke lavet ret meget om på det ydre udseende eller dimensioner. Det er på den ene side en kende skuffende, at det mere føles som et facelift end en egentlig ny udgave. På den anden side er det godt for trofaste fans. Der er kommet masser af nyt udstyr til Corsa, som får den til at føles mere moderne. En af tilføjelserne er en avanceret sikkerhedspakke, men noget, der virkelig er brugbart og forholdsvis billigt, er varme i forruden. Pladsen på bagsæderne og i bagagerummet er stadigvæk blandt de bedste i klassen. Garantien er stadigvæk kun 2 år, ligesom vi ser det hos Ford Fiesta og Folkevogn Polo, og det slår ikke Kia Rio'en med 7 år. Køreoplevelsen er på alle måder rigtig god. Ikke mindst på grund af et lavt støjniveau og en fænomenal ny 3-cylindermotor. Skal vi sammenligne Corsa'en med Kia Rio, så er den både dyrere og har dårligere garanti. Alligevel vil vi hellere have den. Den er lige den tand mere lækker. Hvad så med Polo'en? Corsa'en vinder på den rigtig lækre motor og den gennemførte køreoplevelse. Den egentlige konkurrent er i virkeligheden Ford Fiesta, som også har en rigtig lækker 3-cylindermotor og kan matche på prisen.